når du har lavet driftleje med din hund, om det har været bold, pinden eller hvad du ellers har brugt, så kan du træne det ud af den igen, sådan så han lærer, at han ikke skal tænde helt op på en bold, eller bamser, eller pinden, eller hvad man ellers har brugt. Det jeg starter med at gøre, det er, ja, viser jeg øjnene. Jeg er øjnene. Og når han bliver rigtig god til det, har vi jo trænet det. Så han ved godt lidt, hvad det går ud på. Godt ved. Ja. Når han bliver god til det, så har jeg lidt mere bevægelse på. Nu skal jeg ikke tabe den, så det var rigtig dumt, fordi han skal absolut ikke gå efter den. Men han ved godt, sådan der. Så er på den anden side. Sådan der. Og det er sådan en stille og rolig start. Det næste, det er, nu skal vi tage den her vej, her lige, han må absolut ikke få fat i den. Nu bruger jeg jo de øvelser, jeg har trænet med ham, så han ved, når det er det, det betyder. Han plejer også at løbe efter den, men nu er det jo anderledes, nu må han ikke løbe efter den. Så nu kaster jeg den, og jeg siger, nej. Og når han kigger på mig, får han en god lyd. Jeg holder fast, for han må ikke få lov. Det her, det er første gang, jeg gør det med ham. Det er godt. Ja, du vil gerne over til den. Jeg har ikke fået den, men hende der er nye. Prøver vi lige igen. Nej. Jeg har jo trænet, når jeg siger, nej, skal han kigge på mig. Det betyder det, han skal stoppe med det, han er gang i. Yeah. Nå, han har været rigtig god til det. Okay. Kan man lige sparke til den? Nej. Den der er bare på, han er der. Det bliver nemlig til, at vi skal kunne gå rundt om den bold, og han ikke lige siger haps. Og så er jeg jo selvfølgelig imellem. Uden at jeg har en god hud i hånden. Men nu er det altså første gang, jeg træner det med ham. Ikke? Og sådan bliver jeg ved. Ikke? Og det kan man gøre med alle mulige ting. Ting, man ikke vil have, det kan gå efter.